Mit navn er Christian Røber. Jeg er 32 år gammel. Jeg har sprunget i 16 år og har lidt over 3500 spring. Jeg startede med at springe faldskærm, fordi vi havde som et valgfag på efterskolen. Og lige siden har jeg sådan set været fascineret af det. Og jeg synes, det har været rigtig, rigtig fedt. Og det der med at flyve i høj hastighed i en lille skærm lige hen over jorden. Jeg synes, det er et super fedt event, og jeg er rigtig glad for at være en del af det. Bare det, vi kan få lov at lave det herinde midt i København foran alle de mennesker, er super fedt. Det er super fedt, at folk kommer ind og støtter op om eventet. Det gør det kun meget federe for os, at vi kan sådan mærke folk og høre dem, når der vi lander.